Det første, du lægger mærke til, når du ser den nye Citroën EC3, det er nok, hvor meget anderledes den ser ud fra den foregående. Den er blevet noget højere, så har den fået det nye logo. Den er blevet noget mere markant i sit design, meget firkantet. De her lygter her, som ligesom snor sig rundt, som Citroën har valgt at kalde Citroën LED Vision. Og så har man fået mulighed for at customize den meget mere, altså sammensætte den på helt den måde, du gerne vil have. Den her, den er blå, hvidt tag, sort tagreling, sorte håndtag, sort sidespejl, og så er der de her orange inserts i, som du efter du har valgt, hvilken en du får den med, bare kan pille ud og så sætte nogle andre nogen i. Hvis du hellere vil have hvid, så kan du bare sætte sådan nogen i. Selvom det ikke er noget, Citroën nogensinde har gjort før, så synes jeg, det er på en eller anden måde vanvittigt Citroën-agtigt. Her bagpå, der fortsætter det her designudtryk, hvor de har valgt at lave nogle riller ind i, som ligesom samles på midten, og så bliver til Citroën-logoet her i midten. Og det gør det også hernede igen. Riller til hver sin side mødes på midten, så ligner det et Citroën-logo. Og du har det også her på siden af bilen, hvor de også mødes her lige under tankdækslet, som sidder, hvor man normalt ville kende det, og så her, der putter du selvfølgelig bare strøm i. Herinde i interiøret på den nye EC3'er, der er man ikke i tvivl om, hvad det er for en bil, man sidder i, fordi mange af de designelementer, som du har udenpå, har du også herinde i. Du har rillerne, der går sammen til et lille Citroën-logo. Hernede, hvor du kan lægge din telefon, så har du det også oppe i instrumenteringen. Og så har du de orange accenter. De er blevet til to små tabs, der sidder her i siden på bilen, hvor der står Have Fun herover, og her der står der Be Cool, og der er også to om på bagsæderne. Og så kan man godt se, at der er gjort ekstra ud af det med designet. Du har et rigtig fint mønster her på... det er blødt og det hele. Hold om, det har jeg slet ikke rødt ved. Et rigtig fint mønster her på instrumentbordet. Så har du nakkestøtter, der ligner noget ud af en bil fra 2035, eller hvad man nu skal gætte på. Og så har vi fået det her nye look, som de fleste af bilerne i den her prisklasse kører med. Nemlig, at der er en skærm herhen til højre, og så de andre, de har ikke nogen skærm inden foran sig. Og det har den her, for den sags skyld, heller ikke ifølge Citroën. Men det har den, fordi den har et head-up display, som er en skærm, som bare sidder lidt højere op. Den sidder heroppe øverst i instrumenteringen, hvor du kan se, hvor hurtigt du kører og alle mulige andre informationer. Så teknisk set, så har du en skærm inden foran dig, selvom Citroën ikke vil være ved det. Og så har du et helt nyt rat med det nye logo selvfølgelig, men som føles som en blanding mellem Peugeots lille racerret og så Citroëns eget lidt større, tykkere ret. Og det fungerer egentlig rigtig godt. Og så er der også blevet mere plads til knapper her i midten. Det er sat i to sådan samlinger. Og så i den her version, der har du både varme i sæderne og varme i rattet og klimaanlæg selvfølgelig. Men det er også nyt for Citroën. Det plejer de ikke at køre med det her med varme i rattet. Men det synes jeg, det er fedt, fordi om vinteren, så er det altså lige 10.000 gange federe at have varme i rattet, end at skulle ud med handsker på. Det her, det var det første smug kig på den nye Citroën EC3. Er du blevet mere interesseret, så er du velkommen til at hoppe ind på vores YouTube, hvor jeg lægger en video op, hvor vi går den meget mere igennem. Det her, det var bare første kig på en meget spændende bil.